Ja, vi er ved at være klar til webinaret omkring betonplader. Hvis I kan høre mig og se min skærm, så må I bare gerne skrive i questions. I hvert fald bare nogle af jer. Godt. Der er i hvert fald en, der kan se mig. Så er lige et spørgsmål, om I kan høre mig. Det er ok. Ja. Vi regner med, at det er i orden. Så er den del af det i hvert fald. Vi venter lige et minut eller to, inden vi starter til klokken. Den er to, så alle de kan nå at være med. Ja, yeah, så er klokken ved at være to, og vi kan starte på webinaret omkring betonplader. I er selvfølgelig velkommen til, og I skal bare stille spørgsmål undervejs. I kan skrive dem i questions. Jeg starter lige med at gennemgå noget teori omkring programmet, fordi det er ret vigtigt, at I forstår lidt af det her. Fordi betonplader, det er jo et plastisk beregningsprogram, som er skrevet efter det, der hedder K.V. Johansens brydelinjeteori, som han skrev tilbage i, var det 1963. Og det vil jeg starte med at gennemgå, inden vi går i gang med programmet. Ja. Jeg bliver nok nødt til at have den sådan der, for ellers så kan jeg ikke se, om der er nogen, der spørger om noget. Ja. Starter med definition af armeringsretningerne. Når man har en armering, så er længderetningen, det er defineret som, hvad skal man sige, x-retningen her. Altså det vil sige, at x-retningen, det er den her retning, og der går armeringsstængerne i længderetning, mens armeringsstængerne i tværretning, de går i y-retningen, uanset hvordan man vender pladen. Vi tager lige først beregning af isotopeplader. Hvad er en isotopplade? Det er faktisk en plade, der har en spæreevne i overside og underside, også i tværretning og længderetning, det vil sige x-retningen og y-retningen. Det vil sige samme armering i overside og underside og de to retninger. Og der definerer K.V. Johansen et dimensionsgivende moment, som man beregner efter brydelinjeteorien. Og det moment, det får man altså, når at alle armeringer er ens og øvrigt ligger i samme højde, således at brydmomentet for betonpladen er ens i alle retninger.
For isotopeplader, der regner vi i kvasipermanente lastkombinationer og i brud, som vi kommer til scenen. For kvasipermanente lastkombinationer, der regner vi minimumsummering. Og vi regner også en revnevidde, der beregnes ud fra det dimensionsgivende moment, og det kan man godt ifølge K.V. Johansen. Det er selvfølgelig en tilnærmelse. Og revnevidden, dem sammenligner vi de anbefalede maksimale værdi i det danske nationale anneks. Og udnyttelsen, det er altså forholdet med revnevidden og sådan den anbefalede værdi. Brudkombinationer. Der regner vi også minimumsummering. Og vi regner de armerings, den armerede konstruktions bæreevne ved hjælp af metode A, der står i Eurocoden. Og udnyttelsesgrad, det er altså forholdet med momentet og så bæreevnen. Så er der ulykke, de regnes i og sig på samme måde som brud, men dog med reducerede partialkoefficienter. I brand, der reducerer man, hvad skal man sige, betonens styrke og ligesådan betonens, både betonens og armeringens styrker. Men ellers så regner man efter de samme metoder, altså det vil sige metode A. Og udnyttelsen, det er stadigvæk forholdet mellem momentet og så brudbæreevnen. Fælles for alle beregninger, det er, at forskydning og eventuel forskydningsarmering, det beregnes ikke, fordi vi kender faktisk ikke rigtigt, hvad forskydningskræfterne er. Det beskriver K.V. Johansen ikke i sin teori. Og ligesådan uarmerede tværsnit, de undersøges heller ikke, fordi de er ikke plastiske. Jeg har vist glemt. Undskyld, jeg har glemt at dele min skærm. Jeg tror lige, vi starter lidt forfra, så I også kan se. Kan I se min skærm nu? Så er den der. Ja, okay. Godt. Vi starter lige forfra. Altså armeringsretningerne, der har vi armeringsretninger, de er x-retninger og y-retninger. Det er længderetningen, det er x-retningen, og y-retningen, det er tværretningen. Og det er de altid. Det er til altså venstre mod højre og op og ned. Isotrope plader. Det har jeg. For isotroper plader, der har man et dimensionsgivende moment. Og kvasipermanente lastkombinationer, der regner vi revnevidder, og udnyttelsen, det er, hvad skal man sige, forholdet mellem revnevidden og den anbefalede revnevidde ifølge det danske nationale anneks. Brud. Ja, det er teksten. Her står teksten til det, jeg har forklaret. Det vil sige, at der regner vi efter metode A i normen, og udnyttelsen, det er forholdet mellem hvad skal man sige, brudbæremomentet og så brudbæreevnen. Og det gælder også i ulykke, hvor vi dog har reduceret partialkoefficienter, og i brand, der reducerer vi hvad skal man sige, betonens styrker, og armeringens styrke, også deres E-modul for den sags skyld. Men vi regner stadigvæk efter den, der hedder metode A, og udnyttelsen, det er forholdet mellem momentet og brudbæreevnen. Vi regner ikke forskydning, og vi regner heller ikke uarmeret tværsnit. Så går vi over til anisotrope plader.
hvis nu armeringen ikke ikke er ens, så har vi faktisk fire momentperioder. En for positiv moment i længderetning, en i tværretning, og tilsvarende for, hvad skal man sige, negativ moment, altså hvad man siger, oversiderarmering, hvor vi har i længder og tværretning. Der har vi altså fire størrelser. Nej, hvor vi i stedet nu har fire brudbærevner i stedet for en. Og så indfører vi nogle dimensionsløse størrelser. Et i, det er indspændingsgraden, altså forholdet mellem bærevnen i oversiden og undersiden i længderetning. Og så har vi nogle momentforhold for oversiden, og vi har et momentforhold på, for undersiden. Det vil sige, at det er forholdet mellem bærejorderne i længderetningen og tværretningen. Og hvis vi så har en brudlinje, og en positiv brudlinje, der bliver, hvad skal man sige, momentbærejorden lige med det udtryk, der står her, hvor alfa det er vinklen med længderetningen, altså x-retningen. Og ligesådan for den negative for momentet for negativ moment, det ligger her. Det er de udtryk, man bruger. For understøtninger, der regnes det der indspændingsforhold ikke større end en understøtningens indspændingsgrad. Man kan indtaste understøtningens indspændingsgrad, den er typisk en halv. Man kan også lave en simpel understøttet kant, og der vil indspændingsgraden så være 0. Rammet udregner så, hvad skal man sige, det nødvendige moment, som er lige med md længde. Og så får vi, hvad skal man sige, og i de andre retninger, der vil det moment være lige, altså i længderetningen for positiv moment, i tværretningen, i for negativ moment i længderetningen, og for negativ moment i tværretningen. Og det vil sige, at vi får faktisk den samme udnyttelse i alle fire retninger, i hvert fald i brud. I den kvasipermanente lastkombination, der får vi lidt forskellige udnyttelser. Og der tager vi så den maksimale værdi, altså også selvom det maksimale er de fire værdier, også selvom der for eksempel ikke optræder negativt moment, så tager vi altså den maksimale værdi af alle fire. Vi har faktisk også i programmet en beregning af gennemlokningen, hvor man, hvad skal man sige, beregner, hvilken kraft den kan optage ved en gennemlokning. Både for, hvad skal man sige, hvor der ikke er sat forskydningsarmering eller gennemlokningsarmering i, og hvor der er sat gennemlokningsarmering i. Og, men vi regner ikke udnyttelse, vi angiver bare en bæreevne. Beregning af deformationer. Det er jo en plastisk program, så det er kun nogle, hvad skal man sige, overslagsmæssige deformationer, vi beregner. Vi beregner faktisk deformationerne i fire forskellige retninger ud fra det moment, vi har. Og så deformationerne, de udregnes på lidt forskellige fra de enkelte brudfigurer. Der kan være nogle brudfigurer, hvor man tager den mindste værdi. Der kan være andre, hvor man skal tage for eksempel den minimum af de to positive, og der kan være andre, hvor man skal lægge for eksempel de to positive sammen. Det er lidt forskelligt.
Men det står i K.V. Johansens bog, hvad man anbefaler at gøre, med når man skal regne den samlede deformation ud, når man har de fire værdier for deformationen. Hvor vi glemte den her. Deformationen, den udregnes ud fra det her udtryk. Hvad skal man sige? Sigma, det er spændingen. L, det er spændvinden. Og EC, det er, hvad skal man sige, E-modulet for beton. Der skal man lige passe på, at E-modulet faktisk er lidt afhængig af, om det er korttidslast eller langtidslast, man har. Altså for eksempel, om det er vindlast eller permanent last. K, det er en systemfaktor, som er afhængig af understøtningsforholdene, om den for eksempel er indspændt i enderne, eller fri, eller det kommer vi lige til, når vi kommer ind i programmet. H.V. Johansens brudlinjeteori. Man kigger på sådan nogle plader, hvor man deler den op i pladedele, som hvad skal man, og så linjerne mellem pladedelene, det udgør så af brudlinjer. Og det skal selvfølgelig altid være en geometrisk mulig brudfigur, man betragter. Og kan vi se nogle af dem her. Typisk så har de sådan, at drejningsakserne faktisk, drejningsakserne vil altid mødes et eller andet sted. Typisk, for eksempel den her, det kan være inden for pladen, men det kan også være uden for pladen. Det er den her. Man betragter ikke elastiske deformationer, det vil sige, at uden for brudlinjen, der regner man med, at deformationerne er små, det vil sige, at de er nul i forhold til de plastiske deformationer. Det er selvfølgelig en tilnærmelse. Og linjerne mellem pladedelen, de udgør sig af brudlinjer. Der findes både positive og negative brudlinjer. Og man får altså et moment, når man regner på isotropotræder, så får man et moment, som der findes i selve brudlinjen. Og drejning, hver enkelt brudlinje, den har en drejningsvinkel. Og for pladet det der understøttet langs kanten, der ligger omdrejningsaksen, altså også langs kanten. Og hvis pladen er understøttet af en søjle, så går omdrejningsaksen altid igennem søjlen. I et knudepunkt, der vil der altid optræde, der kan optræde knudekræfter. I et knudepunkt, hvor alle brudlinjerne mødes og har samme fortegn, vil knudekraften dog være 0. Og hvis der er også nogen, der er både positiv og negativ, så får man en knudekraft. Det skal man være opmærksom på. Så kommer vi til K.V. Johansens arbejdslinjen. Man beregner det ydre arbejde og det indre arbejde. Det ydre arbejde, det er lige med, det er hvad skal man sige, lasten på selve konstruktionen, gange med den deformation, man har. Det vil sige, man vedtager et eller andet punkt, har deformationen 1, og så regner man deformationen ud for de øvrige del af brudfiguren, og så ganger man med lasten og summerer det op, så får man det, hvad skal man sige, ydre arbejde. Det indre arbejde, det er så lige med momentet, i brudmomentet i selve brudlinjen gange længden af, hvad vil sige, af brudlinjen, og så gange med drejningen mellem de to pladedele. Så får man det indre arbejde, og dem summerer man så op. Og det samlede moment, det er så lige med ydre arbejde, divideret med det indre arbejde.
skal huske på, det her det er en øverværdiløsning. Men da vi i programmet, hvad skal man sige, undersøger alle mulige brudlinjer, alle mulige former, så kan man godt bruge det alligevel. Man skal bare være sikker på, at man har valgt den rigtige brudform. Og det har man jo, hvad skal man sige, undersøgt ved hjælp af forsøg, hvilken brudform man får. Og hvis man får den rigtige brudform, så kan man godt regne med resultatet. Men selvfølgelig, hvis man agerer fuldstændig forkert på brudformen, så får man også et forkert resultat. Og det resultat, det vil altså være på den usikre side. Det skal man lige være opmærksom på. I programmet, der har vi behandlet 22 forskellige brudfigurer, som er med i programmet. Jeg skal lige vise det senere i hjælpen. Der står lidt om hver enkelt brudfigur. Man kan også godt have huller i pladerne, som for eksempel her. Man skal dog lige være opmærksom på, at den jo ikke ændrer brudfigurens form, fordi der er huller. Og det vil sige, at brudfiguren skal nogenlunde ligne den brudfigur, man har valgt. Også selvom der er huller, og det gør de jo stort set her, så kan man selvfølgelig diskutere. Vi har for eksempel en, der hedder en kuvertform, det er den her, der ser sådan her ud. Der kunne man selvfølgelig have lidt anden værdi end for x, end svarende til den kuvertform. Her ser vi også nogle andre. Her kan vi se, der får vi altså lidt anderledes brudform end svaren til kuvertformen. Så derfor vil man få lidt andet resultat end virkeligheden, fordi der er hul. Og man skal også, her hvor man har meget store huller, der kan der opstå nogle lokale fænomener, som man selvfølgelig skal undersøge bagefter. Det kan programmet ikke klare. Eventuelt kan man dele konstruktionen op i to og lave to forskellige filer eller flere og undersøge det. Programmet kan i virkeligheden også beregne skæve plader. Der ser vi nogle brudlinjer for skæve plader, og den beregner altså ikke for at hvis de er meget skæve, så får man altså lidt forkert resultat, fordi ens brudlinjer de vil se sådan ud i stedet for den kuvertformede. Og det vil jo så give en lidt andet resultat. Man kunne måske tegne sin koncentration svarende til de røde linjer for at få et bedre resultat. Når vi beregner, så har vi altid et system, hvor vi har en tilsvarende firkantet omkreds af cellepladen, hvor vi har punkterne A, B, C og D. Det er sådan mere beregningsteknisk i programmet. Reaktioner, den beregner programmet også, men man skal lige forstå, at det er altså nogle tilnærmede reaktioner, fordi vi forudsætter, at forskydningskræfterne i brudlinjerne er 0, og det er jo ikke altid det helt rigtigt. Men det er i hvert fald en tilnærmelse. Så beregner vi nogle gennemsnits reaktioner på for eksempel en kant, og vi beregner også nogle hjørnekræfter. Ja, men det var sådan set teorien. Det her dokument, det skulle I kunne, det har jeg sendt med ud til webinaret her. I skulle kunne downloade det på en eller anden måde. Jeg kan bare ikke lige huske, hvordan. Men ellers så sender jeg det ud efterfølgende i morgen. I morgen bliver det sendt ud til alle deltagere. Det kommer med. Vi lukker lige den her, og så starter vi programmet. Betonplader, det ligger her. Lukker lige for den der. Sådan.
Vi starter med projekteringsnormen. Vi kan vælge, hvilken konsekvensklasse det er. Og hvis vi har nogle andre partialkoefficienter end de sædvanlige, så har vi også mulighed for at taste dem ind her. Sagsdata, det er simpelthen oplysning om sagen, altså hvem det er, der er for eksempel bygherre, og hvem der er projekterende osv. Det er mest for jer, hvad skal man sige, hvor I kan indtaste nogle oplysninger gennem dem sammen med sagen. Vi tager lige, hvilket tværsnit vi skal have. Det kunne være en plade. Der ser vi, at miljøpåvirkning er moderat, kontrolklassen normal, automatisk bestemmelse af dæklag, kotangens theta, kotangens alfa, det bruges ikke her i programmet. Styrken 30, maks grundstørrelse 32, det er kun maks grundstørrelse bruges kun til dæklaget. Densiteten af betonpladen, om den er in situ støbt eller præfabrikeret, det er afgørende for partialkoefficienten. Og så er der et krybetal for korttidslast og langtidslast. Langtidslast, det er for eksempel en permanent last, der bruger den altså i det her tilfælde et krybetal på 3, mens for korttids, der bruger den 0. Og hvis vi vil gerne have en faktor 1,2 på materialpartialkoefficienten, så kan vi sætte et flueben her. Det er nok normalt ikke sædvanligt for plader. Vi opretter et pladeprofil, en tykkelse på 200 mm, to lag armering, y-armering. Vi tager en 10'er i oversiden og en 12'er i undersiden. Og længdearmeringen, den sætter vi til en afstand på 100, mens i den anden retning 150. Det er for at få lidt. Det er nok ikke noget, man normalt vil gøre, men lige for at demonstrere programmet og regne de der momentforhold og så videre, så gør vi det. Hvis man har noget andet armering end ny, så kan man også oprette det, for eksempel C-stål, og så kan man sige, at jamen, vi har 10 og 14 mm i diameter, OK. Så kan vi se her, at vi kan faktisk vælge det der C. Vi vælger Y. Sådan, OK. Og siger OK til det sværsnit der, og vi vælger det. Vi skal tegne en plade, det gør vi her. Vi lige have opsat et koordinatsystemet, således at vi kan tegne lidt større plader end 5 meter, 10 meter for eksempel. Vi tegner en plade. Vi kan jo tegne den lidt skævt sådan her. Så har vi en plade. Den skal vi have sat nogle understøtninger på. Tag en simpel understøttet her. Vent her. Spændingsgrad en halv. Her, der kan vi jo vælge 0,6. OK. Og her, der vælger vi så en halv. OK. Så har vi sådan set optegnet pladen. Vi skal have valgt en brydlinje. Vi opretter, vi har kun for sådan en firkantet plade, der har vi kun den kuvertformede brudfigur, den der OK. Look. Vi skal have påført nogle laster. Vi oplader nogle lastgrupper. E. Egenvægt. Vi inkluderer lige egenlasten.
Så opretter vi nyttelasten igen, og vi siger, det er en kategori A, en bolig. Luk. Vi opretter nogle lastkombinationer. I anvendelse kan vi jo lave en quasi-permanent. Vi tilføjer G og N, og vi sætter en maks deformation for eksempel 30 mm. Hov. Vi fik igen med sådan. I brud. Tilsvarende. Lykke. Tager den lige i brand. Så har vi nogle lastkombinationer. Vi skal også have nogle laster på, sat på, og der er mange muligheder for at sætte laster på her. Vi opretter en, vi tager den egen lasten, for eksempel en jævn fordelt last, og der er mange muligheder for at sætte linjelaster og punktlaster på. Punktlaster! Der skal vi altså at være opmærksom på, at hvis vi har en meget stor punktlast, så bliver, hvad skal man sige, brudlinjerne jo faktisk rundet i stedet for. Det har vi ikke rigtigt i programmet. Så derfor vil det være bedre at regne det som gennemlokning i stedet for. Der er bare sådan en jævn fordelt last på 15, og vi opretter en tilsvarende på 10 for nyttelasten. Sådan. Lukker. Så har vi lasterne. Vi kan se her på spørgsmålstegn, hvad det er, vi mangler. Brand. Der regner vi brand på oversiden og undersiden, og så ingen krav til fremstillingsprocessen for armering. Den her, det er lidt, hvad skal man sige, man får en lidt bedre for en lidt bedre bæreevne, hvis man kan definere, hvilken en det er. Men tit, der kan man ikke det. OK. Informationer. Det kan måske være lidt, sådan lidt spøjs, den her skærmbillede, men vi burde måske på et tidspunkt få lavet, så den henter, hvad skal man sige, dataene fra selve pladen. Pladedataen, men vi har en jævn fordelt last. Særligt, vi har en til venstre, det er længderetning, det er længderetningen her, vi indtaster, der har vi en indspændt, nej, der har vi en simpel understøttet, og i den anden ende, der er den indspændt. Og indspændingsgraden, den er 0,6 her. Og spændvidden, den var, så vidt jeg husker, 8.000 i hvert fald derfra og dertil. Måske kunne man tillade sig en lidt mindre værdi, fordi at, den er jo lidt kortere her. I den anden retning, der starter vi af venstre, det er faktisk her, og højre, det er her. Der var den indspændt med en indspændingsgrad på en halv. Og indspændingsgraden den er også en halv her. Og den havde en længde på 7.000 mm. Så er vi jo sådan set færdige med at regne. Eller ikke regne, taste ind. Der var lige en ting, vi skal have kigget på, og det er under brugervejledningen, beregningsgrundlaget, beregning af brudlinjer, 22 brudfigurer. Der skal vi lige have kigget, hvad det der firesidigt understøttede plade, den er. Det er en kuvertformet, og den optræder ved jævn fordelt last og ved jævn fordelt kilebelastning, og optræder ved gennemgående linjelaster. Der er fire hjørnekræfter i hvert hjørne, oprettet, som skal fastholdes forankres for at undgå vipper. Jeg skal lige sige tilføje ved vipper, hvis de her hjørner ikke er fastholdt, så vil hjørnerne faktisk knække af,
og vi vil faktisk få et moment, som er 10-15% højere end det, som er beregnet. Så ikke man forankrer sine hjørner, så skal man faktisk lægge 10% til sit moment. Og der udregnes også reaktioner lagt i 4 sider. Og deformationerne står her. Det er den mindste af de 2 positive baggrund af de 2 positive momenter. Vi lukker lige den her. Laver en beregning. Ser her brydlinjen. Vi ser nogle ret høje deformationer. 57, 78. Og vi kan se, at det var den mindste, den skulle bruge, så den bruger de 57. Der har vi en bæreevne, i hvert fald i længderetning, i positiv længderetning på 54, og men vi har et moment på 47, og det giver så en udnyttelse på 0,87. I de andre retninger, der kan vi faktisk også se, at vi får en udnyttelse på 0,87. Den her konstruktion, den kan lige præcis holde. Og her har vi de der momentforhold og indspændingsgrad, som den er beregnet. Tilsvarende for brand. Der har vi også sådan en brudfigur. Og jeg skal lige sige, den undersøger jo alle mulige former for brudfigurer her. Det vil sige, at punkterne E og H kan ligge et vilkårligt sted, men stadigvæk som kuvertformer. Der undersøger dem placeret herop og herover og ind i midten og herover og herover. Og så bruger den, så kommer den frem til et resultat. Og det er altså den brudfigur med det maksimale moment, den finder. I det her tilfælde er momentet 32, i hvert fald i læneretningen. Og brudbæreevnen er 61, så det vil sige, at udnyttelsen den er 0,52. Det var sådan lidt hovedsageligt, hvordan man beregner. Jeg kan se, at der er et spørgsmål. Ja, men vi kan jo gå tilbage til selve pladen her. Og så kan vi tegne et hul. Ja. Så har vi faktisk tilføjet et hul, og vi kan se herover, at det angives som et fradrag. Vi tager lige og godkender den her, og så tager vi lige og gemmer den som eksempel. Ja. Godt. Sådan, så har vi holdt gemt den. Det er en god idé at gemme en gang imellem. Vi laver en beregning igen. Og så kigger vi lige på den i brud. Brudfiguren.
Og vi kan se her, at brudfiguren går jo igennem hullerne, så det er en acceptabel løsning, det her. Og man kan godt regne med resultatet. Der er ikke så, man kan se, at der er ikke så mange lokale effekter, der kan opstå. Og så var der en, der spurgte om, det havde jeg faktisk forberedt det her spørgsmål. Det her hul, det kan også godt placeres ude langs kanten. Men der er altså en ting, man skal huske, når jeg gemmer den her sag. Men vi prøver lige at åbne en anden sag. Det er den der med hul i et hjørne. Hvis man har et hul i et hjørne, så er man nødt til at angive det på den her måde. Der skal jo være en understøtning, for at man kan regne det, så skal der faktisk være en understøtning langs hele den der side, også langs hele den der side. Men hvis man gerne vil tage hensyn til, at den her den er indspændt, så er man nødt til at have også en understøtning her. Ellers så kan programmet ikke regne. Og ligesom her. Det vil sige, at man bliver nødt til at tegne det, således at man har et ekstra punkt der, og et ekstra punkt der. Og så kan man angive en understøtning, en simpel understøtning der og en indspænding her. Vi kan jo prøve at beregne, se hvad der sker. Der får vi altså en brudfigur, som ser sådan der ud. Og hvis vi lige kigger lidt på resultaterne herovre, så har vi altså momentet, det er forholdet mellem ydre og indre arbejde, og vi får det ydre og indre arbejde her. Vi får nogle hjørnekræfter. Der kan man jo se, at den får faktisk også en hjørnekræft heroppe i det her punkt, den regner med. Og den er der jo ikke. Så det bliver sådan lidt, beregnet bliver sådan lidt mere overslagsmæssigt, når man får huller ude i hjørnerne, men man kan godt gøre det. Her ser vi faktisk understøtningen. Polygon nummer 1, det er den der, den samlede understøtning på understøtningen. Den er 337 kN. Og så har man en reaktion fra knudekraften. I begyndelsen af den, og det er vist tegnet her, og i slutningen, det er her. Ja. Der er flere spørgsmål omkring en søjle, men den tager vi lige lidt senere. Gå nu tilbage til den her plade. Nej, vi åbner lige eksemplet igen. Sådan her. Og så går vi ind i selve pladen. Ja, det nu jeg har der. Nå. Og det sletter også lige hullerne. Så laver vi den her understøtning fri, eller altså fri i stedet for en understøtning. Vi sletter den, så får vi sådan en plade her i stedet for. Den kan vi også godt regne. Vi skal lige ind i deformationerne. Der skal vi lige have angivet den her til fri i stedet for, og den her, den skal også angives til fri. OK. Så skal vi lige ind i hjælpen.
brugervejledning, beregningsgrundlaget, beregning af brudlinjer og 22 brudfigurer. Der skal vi så ned til den, som vi ønsker at regne. Det er faktisk den her. Den optræder ved jævnfordelt last og gennemgående linjelaster, og det gør den her også. Så er der en enkelt linje, den optræder ved, når lasten er koncentreret i de frie hjørne, altså herovre omkring. Så er der også en brudlinje, hvor den her den knækker af. Den optræder også hovedsageligt også ved laster herovre i det her hjørne. Og når jeg glemte lige at sige, hvad er deformationer, hvad gør den der? Deformationer udregnet som summen af de to deformationer udregnet på baggrund af et positivt moment, og det gør den her også. Vi prøver lige at beregne den. Nej, det kan vi jo ikke med den her brudfigur. Vi har en kuvertform. Den må vi have slettet. Så opretter vi nogle nye. Vi kan lave den der. Vi opretter lige den her. Og vi tager også lige opretter sådan en enkelt linje her. Og så lukker vi, så kan vi beregne den. Der ser vi nogle meget store deformationer. Og vi ser, at deformationerne, det er, hvad skal man sige, vi har nu 1662 i den ene retning og 794 i den anden retning. Og dem lægger man faktisk sammen, så man får 2456. Det er jo nogle gevaldige deformationer. Brud. Kan den heller ikke holde udnyttelse på 3. Vi skal lige se brudfiguren. Den ser sådan derud, sådan derud og sådan derud. Det er mere for illustrationens skyld. Sådan en konstruktion vil man nok ikke bygge i virkeligheden. Der er en udnyttelse helt op på mod en 3-4 stykker. Brand går det nok heller ikke. Det er dog lidt bedre. Så vi skal have gjort noget. Vi kunne indsætte en søjle herude i hjørnet. Det gør vi lige. Sådan. Så kan vi faktisk indsætte en søjle. Den skal så have en koordinat på x-koordinaten 8000, og vi siger 7000 her. Og så laver vi en søjle der 100 gange 100. Det er altså mest for illustrationens skyld, at de her, det her er ikke rigtig noget med det beregningsmæssige at gøre, så vi kan se den, så den har en vis dimension. Og så skal vi jo igen have rettet på deformationsforholdene, fordi den er ikke helt fri herude. Jeg ved ikke lige, hvad man kan sige. Vi siger simpelt herude. Det er vist det eneste, vi kan vælge her i programmet. Og OK. Og så prøver vi at beregne det. Ja, vi skal jo selvfølgelig igen have ændret på brudlinjerne. Vi sletter alle de her. Og så opretter vi nogle nye. Der er sådan set kun 2. Og sådan der. Så lukker vi den. Og vi beregner igen. Yes. Så har vi et resultat. Brudfiguren ser sådan der ud. En udnyttelse på, ja. Og det var, jeg skal lige se den i brud.
1,5. Det var lidt mere rimeligt. Nu skal vi nok gøre det, at vi skal gøre pladen lidt stærkere, hvis vi skal have den til at holde 0,92 i brand. Ja, 1,5, 1,6, 1,7. Jeg vil ikke lige vise, altså selvfølgelig kan man lave pladen tykkere, og man kan putte armering i, således at man får udnyttelsen ned under 1. Det var ikke det webinaret sådan set går ud på, mere hvordan man viser, at programmet det virker. Men altså man kan input søjler, men man skal stadigvæk have en af de brudfigurer, der jeg viste der, for at altså det er jo ikke en vilkårlig konstruktion. En firesidet undersøgelse, den kan man ikke tilføje søjler. Så skal man da i hvert fald over i et mere elastisk program, i stedet for et plastisk program. K.V. Johansen har ikke beskrevet, hvordan man regner det. Eller også så kan man dele sin konstruktion op, således at man får en af dem, som vi har brudlinjer for. Ja. Vi har lige jeg har lige 10 minutter mere. Den vil jeg bruge på at vise jer paddehat-konstruktionen. Vi går ind i pladen her. Vi skal lige have det. Nej. Vi skal lige have den her markeret, og så skal vi have den flyttet millimeter i x-retningen. Sætter også lige en simpel understøtning på den her. En simpel på den her, og en simpel på den her. Og så indfører vi nogle flere søjler. Og y lige med 7000. En halv. Nej. Det var 4,5 her og x lige med 2000. Nå, ja. Okay. Det var y lige med 2000. Og x lige med 8000. For at man regner det her som paddekartskonstruktion, så skal de her søjler stå i fine rækker. Så vi mangler faktisk lige en her midt på. Lige 4.500 og x lige 8.000. Sådan, så har vi i hvert fald sådan et system der. Der kunne godt være, at man skulle sætte en række her, men det lader vi nu lige være med af hensyn til det demonstration af programmet. Den her, den kan vi faktisk godt regne. Vi skal oprette nogle brudfigurer, og dem her, dem skal vi altså lige have slettet på. Vi opretter. Nu er der altså mulighed for, hvad skal man sige, at lave nogle sådan nogle brudfigurer, eller sådan nogle der i
hvor brudlinjen går i den retning, eller også i den anden retning, eller også nogle brudlinjer, som går ind mod kanten, ind mod understøtningen. Men vi prøver lige at lave lidt af hvert. H til den. Prøv at lave en brudlinje på mellem de her. Nummer 1, det er søjle nummer 2. Derfor klikker vi lige på søjle nummer 2. Nummer 2, det er søjle nummer 1. Og nummer 3, det er søjle nummer 6. Nummer 4, det er søjle nummer 3. Så kan man tilføje den. Man kunne også generere den automatisk. Og så skal man lige selv kontrollere den bagefter. Og der får vi faktisk to muligheder. Og vi kan se, at den nederste faktisk er den samme, som vi selv har oprettet. Så jeg tager lige og sletter den der. Så er vi OK. Vi kan oprette nogle brudlinjer, der går sådan der. OK. Og lige for at gøre det lidt hurtigere, I kan selvfølgelig godt prøve at oprette den efter den her figur heroppe, men vi kan lige generere den. Så kommer der en mulighed, og den accepterer vi. Vi laver en vandret. Og der skulle helst komme to. Vi genererer automatisk. Det gør der også. Vi siger OK til den. Så opretter vi mod kanten. Og hvis vi genererer her, så kommer der faktisk fire, for der er en brudlinje. Hvad skal man sige, over mod den kant, en mod den kant, og en, ja, en mod den kant, og nej, der er en brudlinje mod den kant, den kant, og den kant, og den kant. Så hvis jeg trykker på generere, så skulle der faktisk komme fire. Sådan der. Jeg skal nok lige prøve at lege lidt med det her, men nu viser jeg sådan hovedprincipperne i det. Sådan. Vi lukker. Vi gemmer lige. Hov. Ja. Det var ikke meningen. Jeg ville mene, at jeg ville have gemt med en anden navn. Det fik jeg ikke gjort. Vi beregner. Anvendelse, der, jeg har ikke rettet de her deformationslængder til, hvad man siger, deformationsdata til, og det er lidt svært for en PADAT-konstruktion, fordi det er mange forskellige slags brudlinjer, man undersøger, så der er, det for, der er forskellige, der er forskellige deformationsdata til de enkelte brudfigurer. Så derfor skal man nok lige finde den værste brudfigur først, og så indtaste sin data svarende til den. Vi prøver lige at kigge på brudfigurer. Her. Der er en brudfigur for den, mener jeg, den farligste. Mellem søjlerne. Og den har en udnyttelse på 0,32, hvilket selvfølgelig er rimeligt. Så har vi den der, det er jo nok også den, der jeg regnede med, var den farligste. Der har den en udnyttelse på 1,11. Har den på den anden led, der den holder den lidt bedre, 0,27. Og lige stand mod katten, der er det den nederste, der er den farligste. Der er understøtningen her, vi har søjlerne der og der. Og så har vi selvfølgelig et brud sådan midt mellem understøtningen og søjlerne. Der får vi en udnyttelse på 0,13. Og noget tilsvarende gør selvfølgelig gældende for brand. Jeg regner med. Der holder den dog i alle tilfælde. Men det er sådan, man laver en paddehat-konstruktion.
som sagt, I kan se, altså programmerne kan jo ikke regne på alt. Det kan regne på nogle ting, hvad man siger, og så kan man få en vurdering af, hvad det nødvendige moment er for det plastiske tilfælde. Og den behandler altså kun nogle af dem, der står i K.V. Johansens bog. Spørgsmål. Men jeg spørger, om man kan regne på runde huller. Det kan man jo ikke, men man kan jo tegne et hul, der næsten er rundt ved at strege. Altså, det man tegner er hullet. Den kan man kun tegne ved hjælp af streger. Ja. Jeg ved ikke, om det var... Det var i hvert fald det, jeg havde planlagt at gennemgå i dag. Og jeg kan også se, at klokken den er jo snart ved at være 3. Det passer jo lige på næsten på sekundet. Jeg skal lige se, om der er flere spørgsmål. Det kan jeg ikke lige se, at der skulle være. Og der er en, der spørger, om der bliver indregnet ekstra armering om rent hullet i programmet. Ej, det gør der altså ikke. Der skal jo typisk noget randarmering i, men det regner programmet altså ikke med. Ja, godt. Men så tror jeg, jeg vil slutte her for i dag. Og vi har ikke flere webinarer her inden sommerferien. Men vi kommer tilbage med en serie af webinarer til efteråret. Der er dog lige en, der spørger, om man kan se nedbøjningen af pladen. Det kan man ikke, udover det samlede deformation. Altså, vil man sige, hvis vi nu går... Altså, går ind her, så kan man se den samlede deformation af pladen her. Og da brudfiguren den ser sådan der ud, jamen så er det jo, hvad skal man sige, deformationen her på her i den her i det her tilfælde i den her i den her brudlinje, fordi det er den brudlinje her, det er den der bøjer, hvad skal man sige, der deformerer sig nedad. Ja. Men jeg vil sige tak for i dag, men hvis I har nogle flere spørgsmål, eller kommer i tanke om nogen, så er I selvfølgelig endelig velkommen til at skrive, eller ringe, eller et eller andet, eller skrive til supporten, eller noget andet. Så jeg vil sige tak for i dag, og I må alle sammen have en god sommer. Og som sagt, jeg udsender et program til efteråret i løbet af, i hvert fald her inden sommerferien regner med, eller også lige i starten af august måned. Ja, men
Tak for i dag, og på gensyn en anden gang.